ligger landet sådan, at jeg havde investeret den anden dag i en ny mikrofon til mit spejlreflekskamera, eller til min telefon kunne den også bruges til. På nettet havde jeg investeret i den. Jeg viser lige den der mikrofon hurtigt, og så kan folk selv få lov at se, hvad det er for en. Bum. Til den opdager jeg, hvis man nu skal optage på sin telefon, så skal jeg bruge en adapter. Og den bestiller jeg på nettet. Sætter det hele til, da jeg har modtaget den. Men alt lyd, hvad der kommer på optagelser, er fyldt med knas og støj. Det var mærkeligt. Så finder jeg ud af på nettet, at man skal købe en anden slags ledning, der hører til. For så bliver det rigtig, rigtig godt. Det gør jeg så. Der går nogle dage, jeg modtager ledningen, sætter det hele sammen og sætter det til, trykker optag, og det er stadigvæk utroligt, men rigtig dårligt stadigvæk med lyden. Det er rigtig, rigtig. Jeg fik ikke sagt, det var dårligt. Det var dårligt. Så prøver jeg at ringe til dem, der nu sælger den her mikrofon, og spørger om, hvordan kan det være, at jeres mikrofon, som I nogle gange sælger på nettet, og jeg køber den, at den ikke lever helt op til mine forventninger. Altså, optagelserne bliver dårligere af at bruge den. Hvortil de svarer, har du set den nye mikrofon, vi har på markedet? Nej, det har jeg ikke. Og ærligt talt, så bliver jeg sgu lidt negativ. Når man investerer nogle penge i noget, og så er det bare hundelort, det man får. Undskyld mit sprog, men jeg har lige brug for at komme af med noget luft. Så det her, det er udelukkende min mening om den her mikrofon, at den er og nøgler. Så den vil jeg i hvert fald ikke anbefale folk. Det var det. Jeg tror faktisk, at jeg skal til at tegne tegningen nu. Nu har jeg snakket det, jeg skulle, så håber jeg gider at kigge med. Her kommer der en tegning.
Det blev til en tegning. Nogenlunde sådan her så den ud. Eller ser den ud. Plus det blev et afsnit med en smule brok. Der nu værd med at købe sådan en mikrofon der, fordi det er penge over vinduet. Og jeg synes absolut, det er noget stas og noget skidt at købe. Men håber, at I kunne lide tegningen. Tryk på subscribe og på klokken nedenunder. Det vil betyde mange ting. I må godt trykke på et bitte like. Det vil sgu være fint. Så alt det vil jeg sætte pris på, hvis I gjorde. Indtil da. God vind!